Jeg hjælper dig med tingene, men er placeret medansvarlig. Nu har jeg helt ærligt været her 2 gange, og du har ikke rørt en finger endnu. Jeg er ikke din tjener, vel? Nej, du er ikke min tjener. Du er ikke min tjener. Godt, så kom i gang. Indtrængende. Jeg har sendt det direkte latterlige afløser. Du er direkte afløser? Ja, jeg er vikar, men de faste hjælpehjælper er heller ikke til senere, vel? Afled. Det talte vi også om i går, Charles. Og hvad skulle det have med det at gøre? Det skulle det da i høj grad. Hvad skulle det så være? Hvad? Ja, at Anders ikke er din tjener, selvom han er på ferie. Ja, at han er på ferie, og nu er jeg her. Det kan ikke være så svært at forstå, vel? Hun er pyg. Luk munden på den organisme. Er du gift? Hvad? Det kommer der ikke sagen ved. Spørg hende, så vi kan få fred. Der er krav på 6 timers hjemmehjælp i hjemmet ugenligt, som vedkommende får den berettigede overenskomst til. Dels foruden pauser, der holdes på hjemmeplejens dertil kontorer. Er du gift? Sådan skal det siges. Hvad? Står du og siger, at jeg holder pause? Jeg holder sgu ikke pause, det kan jeg godt sige dig. Er du gift? Hør nu her, Charles. Vi skal ikke med punkt. Jeg prøver bare at få et samarbejde op at stå. Vi skal trækkes med hinanden hele sommeren. Vi er nødt til at få det til at fungere. Du kan ikke bare... Er du gift? Nu op. Er du gift? Ved du hvad? Du er nødt til at give mig en chance, du er. Er du gift? Ved du hvad? Du giver mig ikke en chance for at passe mit arbejde. Du gør ikke. Er du gift? Du gør ikke. Og desuden gør jeg noget, at han jo ikke nu, hvis du vil vide det. Og Du overser altså ikke det urene vand. En gang til. Det siger jeg dig. Du skal huske systemerne, ikke? Du skal huske vores fruer, koncerterne og det fint vælvede loft. Farverne, hans sangstemme, søjlerne. Hører du? Ikke noget med at sløse og klude og glemme sin gøremål. Det er vigtigt. Ja. Dine pligter. Ja. Lattervækkende organisme. Hun ligefrem strutter og kigger